Velkommen, velkommen til TV fra en anden planet. Mit navn er Martin Spang Olsen. Jeg er et rumvæsen, et af de stedige, der smiler gennem tårer. Jeg er kommet for skade at indvillige i at hjælpe de hjælpeløse jordboer med at løse deres kriser, og det har selvfølgelig vist sig at være lettere sagt end gjort. Men senest 21. 12. 2012 skal alle verdens kriser være under kontrol, så vi trygt kan gå paradigmeskiftet i møde, som de gamle Maya-indianers kalender taler om. Det betyder, at jeg hver uge kommer til at møde en jordbo-ekspert her i studiet, og sammen skal vi forsøge at indkredse og løse verdens kriser en for en i god tid inden 31. 12. 2012. Og dagens krise her i studiet er demokrati. I modsætning til, hvad mange måske tror, var demokrati hverken specielt udbredt eller specielt populært i det gamle Grækenland. Man vidste nemlig godt, at for at demokrati skal kunne fungere, skal befolkningen være ekstremt veloplyst og engageret. Ellers vil der ikke gå ret lang tid, før en eller anden begynder at tale til det laveste i folk og få dem til at tage kortsigtede beslutninger. Resultatet bliver et samfund præget af den laveste fællesnævner og et samfund, hvor få magtfulde trækker i trådene bag kulisserne. Altså cirka det samfund, vi eller rettere I lever i nu. Mennesket har en fantastisk tilpasningsevne, også når det gælder flertalsdiktatur, pøbelvælde og skjulte magtstrukturer. Sådan ser jeg i hvert fald på det. Men jeg hørte jo også til dem, der faktisk advarede mod de her tendenser dengang i Grækenland for 2.500 år siden. Så lad os i stedet vende os til dagens ekspert, en jordbo-ekspert, Lene Andersen, forfatter, forlægger og demokratiekspert. Hvad siger du, Lene? Har vi en demokratikrise? Jeg ser, at den måde, vi tænker nationalstat på, som vi har været vant til at tænke nationalstat på, som noget, hvor man selv kunne styre, hvad der går ind og ud af landet. Det kan være penge, det kan være mennesker, det kan være varer, det kan være idéer osv. Det kan vi ikke mere. Og begrebet nationalstat er simpelthen under pres. Og når vi taler om demokrati, så tænker vi typisk på nationalstaten. Vi har også demokrati i vores foreninger, vi har det i vores kommuner, vi har det også i større grad, eller kan vi sige i større sammenhæng, måske i mindre grad, men i større sammenhæng i EU, og vi har også et FN, som meget gerne skulle fungere. Jeg vil sige, Gud forbyde, at vi nogensinde får et globalt demokrati, hvor vi alle sammen skal stemme til FN. Fordi ja, vi skal måske ikke alle sammen stemme, men der er jo ingen tvivl om, at det globale spiller ind, og det venter vi lidt med. Ja. Så vi har altså måske et stærkt demokrati i Danmark, fordi vi har demokrati på mange forskellige niveauer. Vi har, ja, som absolut. Du siger, i foreningerne og kommunerne, ja, og alle mulige andre steder, har folk en medbestemmelse. Også i folkekirken har de jo i princippet en medbestemmelse, hvis de gider. Og det er lige der, den ligger. Jamen, fordi det var det, jeg skulle, ja, til at sige, fordi der er jo så mange demokratiinstanser, man, ja, skal engagere sig i. Det er måske næsten for meget. Ja. Og jeg oplever også, når jeg er ude i foreningsliv af forskellige art, at det er de samme mennesker, der sidder i 7 bestyrelser forskellige steder. Og så det skulle ikke undre mig, om der var sådan en tommelfingerregel, der hedder 80-20, som også er inden for økonomi og mange andre steder, hvor det er de 20%, der er engageret det hele, og de 80%, som vi ikke ser så ofte i de her konkrete demokratiske sammenhænge, hvor der faktisk er mulighed for at få indflydelse. Og så er det jo de facto de 20%, der bestemmer over de 80. Ja. Og men det har de selv været udenom. Det har de selv været udenom. De har valgt ikke at dukke op. Ja, men sige, er det nok i demokrati, at man engagerer sig, sidder i bestyrelsen og på den måde er med til at bestemme? Er det det, der skal til? Ja, det er det. Altså det er vejen frem, og der er ligesom, i princippet er der jo ikke andre muligheder, fordi så vil man enten skulle bestikke sig til det, eller gribe til vold, eller gøre noget af alt det, som er forbudt i et demokrati. Eller i hvert fald tålt bag kulisserne. I visse sammenhænge. Selvfølgelig, altså den kloge er den mindre kloge, og sådan vil det også altid være. Ja. Og der vil være folk, som er mere interesseret i at gavne sig selv, end alle mulige andre, sådan tror jeg, vi alle sammen har det, måske i større eller mindre grad. Men sådan vil det altid være, og derfor er demokratiet fantastisk, fordi det insisterer på, at alle dem, som måske ikke har evnerne til at snyde alle andre, rent faktisk er pålagt at blive hørt på en eller anden måde, om ikke andet så i form af en stemmeseddel eller et kryds en gang imellem. Og så må vi håbe, de også er opdraget til at tage ordet. Ja, eller at de undersøger, hvordan de kan komme til det, eller bare møder op og lytter. Mm. Og holder sig orienteret, eller for eksempel bare læser en avis, eller tjekker på nettet. Men hvis vi tager selve den del af demokrati, som sådan er folkestyret, som jo ligger i ordet, ja, hvordan er det kommet under pres i finanskrisen? Det er det jo, fordi man er nødt til at have nogle penge at gøre godt med. Lige i øjeblikket, hvis vi som økonomier savner frihed,
økonomisk frihed, økonomisk råderum til selv at bestemme over vores infrastruktur, for eksempel over vores samfund, over vores vandforsyning, over vores hospitaler, over alle de ting, vi gerne vil have i et samfund, ja, så er kineserne faktisk lige i øjeblikket ved at være enormt interesserede i at lave nye jernbaner og nye veje, også i Europa, de er i gang i Afrika. Og det vil ikke være noget særligt stærkt demokrati, hvor al vores infrastruktur, eller bare størstedelen af det for eksempel, er ejet af udlændinge. Men det er jo det, der er ved at ske overalt. Men det er jo egentlig også det, som Verdensbanken prøver at tvinge, eller i hvert fald overtale de her fattige nationer til, så må de sælge deres arvesølv, som er de der institutioner. Og det er jo den sikre vej til konstant slaveri på en eller anden måde. Og det er også den sikre vej ud af demokrati, for så har man jo ikke længere nogen indflydelse, selvom man stemmer, er det stadigvæk ikke muligt at stemme for nye togvogne, fordi det er ikke, fordi det er ikke vores, det er ikke så skinner os, der mere. Altså, så det er et fundamentalt problem, og der er især nogle borgere, og dermed jo altså også nogle politikere, som har sovet i timen, og som ikke har tænkt langsigtet. Også i Danmark? Ja, i den grad i Danmark. Og prøv at give altså et eksempel på det. Men det gælder hele Europa, det gælder USA også. Vi har haft en stor privatiseringsbølge siden 80'erne. Nogle ting kan sagtens privatiseres, og det gælder de varer, hvor vi som forbrugere oplever, at der er en reel værdi ved at kunne vælge. Hvis det gælder sko eller tøj, madvarer for eksempel, så er der en reel værdi i, at vi selv kan vælge. Jeg behøver ikke gå de samme sko som dig, du behøver ikke gå de samme sko som mig. Det er fantastisk, at vi kan vælge der. Men så er der nogle andre ydelser, varer. Tror du ville blive glad for mine sko, hvis du havde gået? Jamen, de er lidt for store, vil jeg så sige. Det er heller ikke lige min stil, men det er sådan en anden historie. Det beklager jeg. Ja, og allerede der vil jeg så sige, der synes jeg, at valgfriheden er et ufatteligt stort plus. Så det handler om de her forbrugsgoder, så, der er det godt at kunne vælge? Ja, men så er der nogle ting, og jeg plejer at kalde dem ydelser, hvor vi som brugere af de her ydelser faktisk er ret ligeglade med, hvem der har lavet den. Vi ønsker egentlig ikke nogen kvalitetsforskel, vi vil bare have, at det er der og at det fungerer. Det gælder strøm, der kommer ud af stikket i væggen, det gælder vores vand, det gælder vores vand i morgen og i overmorgen, vandet til vores børn og børnebørn for den sags skyld. Det gælder frisk luft, det gælder også sådan noget som jernbanenettet. Det kunne også godt være sådan noget som vores telefonnet, for eksempel altså forsyningssikkerhed, der hvor forsyningssikkerhed spiller en væsentlig rolle. Postvæsen for eksempel, som man har privatiseret, det er en samfundsfunktion, at alle har lige og fri adgang til at kunne poste og modtage breve. I det øjeblik, vi privatiserer, jamen, så er der ikke nogen penge i at postkasser ude på landet, der er kun penge i at postkasser ind i byen, der er også kun penge i at bringe det ud ind i byen, og hvis det skal fungere på kommercielle vilkår, så kan folk i det, der så i vores tilfælde hedder Udkantsdanmark, så har de ikke adgang til postvæsen. Det er en infrastruktur, som vi ikke har råd til at miste som samfund. Det samme gælder med telefonnet, det samme gælder med internet, det samme gælder med tv og radio. Alle de her medier, alle de her oplysningskanaler, vi er nødt til at adgang til alle sammen som borgere. Og sjovt nok, så afvikler man Udkantsdanmark lige så stille og roligt, og kan slet ikke forstå, hvorfor alle folk flytter til byerne. Nej. Det kunne være, fordi der aldrig nogensinde går en bus, og der er ikke nogen postkasse. Det kunne det for eksempel være. Ikke? Og der hvad med hospitaler alene? Fordi nu er vi jo inde på noget kontroversielt. Ja. Jamen, det er der faktisk lavet undersøgelser af. Der er en fyr, der hedder Bo Rothstein, der sidder oppe i Göteborg, og som har undersøgt, hvordan kvaliteten af hospitalerne og forsyningssikkerhed med hensyn til hospitaler osv. hænger sammen henholdsvis privatisering og offentlige sygehuse. Og der er han nået frem til ved at kigge på en række statistiske faktorer, og jeg skal ikke sidde og gå i detaljer her, det vil kræve nogle grafer og alt muligt andet. Men at der, hvor man har en offentlig sundhedssektor, hvor det ikke, og det er en meget væsentlig faktor også, hvor det jo altså ikke er muligt at bestikke sig til ydelser, der fungerer sundhedsvæsenet bedst. Vi tænker sjældent på korruption. Findes det overhovedet et sted, hvor det er fuldkommen offentligt, og hvor du ikke kan bestikke dig? For jeg skulle lige sige Cuba, men så, da man ikke må bestikke sig. Ja, der faldt den så også. Der, altså, overalt, hvor der er mennesker, vil der opstå fejl, og der vil opstå uregelmæssighed, og der vil være folk, der giver vendetjenester osv. Det vil vi aldrig komme ud over. Det er naivt at tro, at man fundamentalt set kan fjerne det. Men man kan sørge for, at et system ikke er systematisk korrupt. Mm. Og der fungerer de offentlige sundhedsvæsener, som er uafhængige af private midler, der fungerer de ifølge den her forskning bedst. Men hvad med den der store venteliste? Det var den, der var incitamentet til at lave privatiseringen. Den fik man jo has på. Ja, det har man jo gjort, men det kunne man jo også have gjort som en offentlig prioritering. Og spørgsmålet er, om det, der i virkeligheden mangler, er ledelsesværktøjer i offentlige institutioner, som ikke ligger under for konkurrence på et marked. Man kunne formentlig sagtens lave en intern konkurrence, en eller anden form for incitamentstruktur, der gør, at man også i et offentligt system yder op og leverer bedre. Men det er en helt anden diskussion, og hvis man bruger lige så mange ressourcer på
at få ledelse og samarbejde og alle mulige andre ting til at fungere i monopolinstitutioner, som er offentligt ejet, som i den private sektor, hvor man er nødt til at privatisere, jamen så er det klart, så kunne man også få det til at fungere bedre. Det skal også siges, at det der jo så sker i den private sygehussektor, på samme måde som det sker med postvæsenet, at den private sektor overtager alle de lukrative opgaver, hvor der er afregning med kasse 1 her og nu. Den offentlige sektor hænger stadigvæk på de langtidssyge, på alle de gamle, på dem, der skal have sådan medicin i jeg ved ikke hvor mange år, som er meget dyr i længden, og hvor man ikke kan måle et resultat her og nu. Så spørgsmålet er, om man overhovedet har, det går, at man har afskaffet ventelisterne, men spørgsmålet er på det overordnede plan, hvad det er, man reelt har opnået. Ja, og nogen vil jo sige, det er jeg nødt til at sige som alien, jeg kan ikke bare sådan lige sige mening. Du kan ikke bare komme her og... Jeg prøver ligesom at vække det i jordboerne selv, så jeg vil sige, nogen ville måske sige, at det, der sker også, når man privatiserer hospitalerne, er, at så vil der ikke gå ret lang tid før. Nogen vil sige, jamen jeg vil have den bedste læge, og ham kan jeg købe mig til, det kunne jeg ikke før. Og så rykker de bedste læger over på privathospitalerne, hvor de så får en sindssygt høj løn, fordi det kun er de rigeste, der har råd til at komme. Er det kun de sjove sygdomme, de interessante sygdomme? Og det er de sygdomme, sjove sygdomme, og så sidder de dårlige læger tilbage med de svære og langsigtede sygdomme på hospitalerne til den almindelige statsansatte løn med et nedslidt system. Og sådan har vi begyndelsen til det system, de har i USA, hvor de faktisk har et offentligt sygesystem. Det koster det samme som vores, men det fungerer ikke. Er det så noget, vi er ude i? Det risikerer vi, absolut. Så ja, næste spørgsmål. Jeg kan ikke sige, jeg kan ikke uddybe det så meget mere. Fordi jamen det er jo meget stort, det du siger der, fordi kan vi rulle udviklingen tilbage? Kan vi begynde at det er en politisk gøre ting offentlige, som var private før? Og her kommer også demokratiet ind og spiller en rolle. Jo, men du må godt have en mening i dag. Ja, men jeg har den mening, at demokratiet må tage sig sammen og finde ud af, hvad er det for nogle varer, som har en reel værdi i en konkurrencesituation. Der kunne man for eksempel tage luftfart og adskille flyselskaberne og lufthavnene, sådan er det jo også i dag. Altså, det er to forskellige ting. Ja, det er to forskellige ting, altså, men der var også lige noget med en Australier, der tog en hel del penge ud af Kastrup Lufthavn og ikke betalte skat. Ja, men det er lige præcis det, der er pointen, fordi selve lufthavnen, landingsbanerne, hele systemet, sikkerhedssystemet omkring det her, der har selv Brian Mikkelsen været ude i forbindelse med vulkanudbruddet i Island, hvor det pludselig viste sig, at der var spørgsmål om forsyningssikkerhed og sikkerhed i det hele taget. Hvor selv denne borgerlige minister indså, at det kunne godt være, at vi var gået for langt i privatiseringen, da vi privatiserede lufthavnene. Fordi lufthavnene er et stykke infrastruktur, som vi er nødt til at have som nation. De enkelte flyselskaber, flyvemaskinerne, det kan være Lufthavn, så det kan være SAS osv., de kan så konkurrere på pris og på ruter og alle de her ting. Det ville ikke fungere, hvis det var nationalstaterne, der skulle sidde og planlægge det her. Så ville det gå i smid og smadder som den gamle Sovjetunion, fordi det ville kræve central... Det gamle SSR og SAS. Det ville gå i smid og smadder på grund af, at her er faktisk en konkurrencesituation, der er en fordel. Og der skal vi blive bedre til som demokratier at kigge på de enkelte vareydelser og sige, hvad fungerer på markedsvilkår, og hvad bliver en dårligere ydelse af, at vi sælger det fra, og hvad i øvrigt, hvad berøver os vores arvesøl som demokrati. Det, vi har som nationalstat og kan handle med, det er jo netop vores infrastruktur. Det er de her institutioner. Det, der gør, at der for eksempel er store nationale, internationale virksomheder, der gerne vil investere i Danmark, gerne vil lægge deres arbejdspladser, deres udviklingsafdelinger og alle mulige ting her, det er fordi, vi har et samfund, der fungerer. Der er simpelthen en forsyningssikkerhed og en stabilitet, der gør, at investeringer i Danmark er sikre. På en helt anden måde, end de vil være, hvis man lagde dem i en ustabil stat af forskellige art, eller hvor der ikke er en sikker lovgivning. Og der må man så citere Poul Schlüter og sige, ideologi er noget bras, fordi det er jo ideologiske privatiseringer, vi har haft. Mm. Det er jo ikke pragmatiske privatiseringer. Pragmatisk privatisering vil være fint på nogle områder. På andre områder er det simpelthen at forære generationers hårde arbejde væk til uslet mammon, som er brugt op i løbet af no time. Jamen, det er ligesom om, der er blevet taget en hel del af den slags beslutninger på det sidste. Ikke bare i forhold til privatisering, men også i forhold til sammenlægninger og fusioner og nedlægninger af amter osv., som når man tænker det logisk igennem. Og uideologisk, så giver det ikke helt mening. Altså for eksempel hørte jeg, at sammenlægningen af to universiteter som regel får administrationen til at stige med 100%. Sikkert. Og det skulle være det omvendte. Nå, men anyway, privatiseringer er jo i det hele taget ikke et demokratisk fænomen. Det er jo ikke folket, der vælger, at tingene skal privatiseres. Det er jo lige så demokratisk som at nationalisere det. Det afhænger af, hvad for nogle politikere vi har valgt. Så kan man sige, privatisering af sig selv er jo en politisk beslutning. Og så kan man så være, altså synes det er en klog beslutning eller en uklog beslutning.
men den er mindst lige så demokratisk som en pragmatisk klog beslutning. Jo, den hvis du bare præcis ved, at den politiker, du vælger ind, har den agenda. Men det bringer mig hen til det med det repræsentative demokrati, for det er jo netop forskelligt fra det oprindelige demokrati, hvor folk faktisk rakte hånden op. Ja. De, der så havde lov at stemme, det var ikke alle. Nej, det var det så ikke. Det repræsentative demokrati har jo i virkeligheden det problem, at du skal have ekstremt høj tillid til dem, du vælger ind. Mm. Og du må også acceptere, at du ikke forstår det hele. Ja. Det er som om i vores dage har vi mistet den tillid til dem, vi har meldt ind, og til gengæld vil vi gerne forstå det hele. Ja. Og det har så gjort, at den måde, politikerne fortæller om tingene på, skal være meget overfladisk, for ellers kan de ikke regne med, at nogen forstår det hele. Plus de i virkeligheden taler mest til dem, som kunne finde på at skifte mening, og det er jo kun en lille del af vælgerbefolkningen. Har vi ikke et problem? Det er simpelthen et kommunikationsproblem. Hvis politik skal være så overfladisk, at alle skal kunne forstå det, så mister man jo en masse nuancer, ikke? Jo, det gør man. Og der er ikke andet sted at pege bussemanden hen, eller hvad det hedder, end at pege på vælgerne. Altså, det er os som borgere, der er for dovne, simpelthen. Mm. Og vi er som borgere nødt til at kræve noget mere af vores medier. Fordi det er jo for at komme i fjernsynet, eller i radioen for den sags skyld, men selvfølgelig især fjernsynet, at folk formulerer sig i de her helt vildt korte sentenser, fordi der er plads til 30 sekunder i nyhedsudsendelse. Og på den tid kan man jo ikke forklare noget som helst sammenhængende. Og så bliver det sådan noget sloganpolitik, og det bliver et spørgsmål om, hvordan man ser ud, hvad for en udstråling man har, og ikke et spørgsmål om, man reelt ved, hvad det er, man står og taler om. Og derfor har man selvfølgelig også alle de her spindoktorer ansat til at formulere tingene for sig. Og det er et kæmpemæssigt demokratisk problem, også fordi der er nogle beslutninger, som bliver truffet ud fra nogle kommunikationsbehov, snarere end ud fra nogle politiske behov. Jamen bliver alle beslutninger ikke truffet ud fra kommunikationsbehov? Ja, det gør de jo, så gudskelov ikke, men der bliver truffet både rigtige og forkerte beslutninger ud fra både kommunikationsbehov og ud fra reelle politiske behov. Jeg tror ikke, man kan stille sig selv. Men overvurderer du ikke, Lene, folks mulighed for at stille krav til f.eks. medierne? Hvor skulle de stille de krav? Skal man skrive et læserbrev? Det skulle man. Men hvad, der er masser af mennesker, der ikke kan formulere et læserbrev. Ja. Og du har da selv prøvet at skrive læserbrev, garanteret, det har jeg, som bare ikke bliver taget. Ja. Fordi alle mennesker ikke kan skrive læserbrev. Det er simpelthen ikke aviser nok til det. Nej. Og så må man bare blive ved. Sådan er det. Og der er ikke noget, der er ikke nogen garanti. Altså, det her ytringsfrihed er jo ikke det samme som en trykkegaranti. Nej, men der sker jo hele tiden beslutninger, som man så ikke vil have nogen indflydelse på. Ja, men hvis du så synes, at nu er det simpelthen for dårligt, nu er det for galt, nu har de truffet for mange beslutninger, som bare er helt imod det, som jeg står for, og som jeg mener er godt, så melder man sig ind i et parti, så er man med til at stille... De er jo ens alle sammen på det punkt. Så melder man sig ind i et parti, og så finder man ud af, hvordan man påvirker det her parti til at trække i den retning, man gerne vil have. Og så er man med til at stille politikere op, det kan også være, at man selv stiller op, og så hvis man er dygtig nok og sørger for, at få overbevist folk omkring sig, så kan man blive valgt ind. Og det er det de muligheder, der er. Helt enig i. Sådan her, det er spillereglerne, og det er træls, det er surt arbejde, det kræver, at man skal stå tidligt op om morgenen, det kræver, at man skal lave sit hjemmearbejde, det kræver, at man får uvenner. Der er en hel masse virkelig... Plus, at risikoen er, at det stadigvæk ikke er noget. Og det er spildt at arbejde, fuldstændig rigtigt. Og sådan er det. Det er bare surt. Men når man nu skal, når man nu står nede i brusen, ikke, og de siger, vi har altså ikke økologisk havregryn, for det er der ikke nogen, der vil have. Og så står man dernede som forbruger og siger, I har 8 slags havregryn, men der er jo ikke nogen økologisk havregryn, jeg kan vælge. Så hvordan kan I sige, at folk ikke vil have det, når I nu ikke har det, og vi aldrig har muligheden for at vælge det? På samme måde, hvis jeg siger, jeg vil gerne have en politiker, der ikke udtaler sig i indsætninger hele tiden. Jeg vil gerne have nogle medier, der ikke er overfladiske, men de findes ikke, så jeg kan ikke vælge dem til. Altså, de findes jo, du kan lytte til P1 for eksempel. Og hvis P1 den er også ved at blive meget bred. Ja, men hvis P1 nu pludselig boomede i lyttere og havde flere lyttere end P3 og P4 til sammen, så kunne det jo godt være, at resten af mediebilledet det også ville ændre sig. Men det er jo flertalsdiktatur. Det kan du godt høre, ikke? Det er jo flertalsdiktatur, så at vi har et P3 og et P4, der er større end P1. Altså. Det er et flertalsdiktatur, at vi skærer P1 ned hele tiden. Og at også P1 bliver mere og mere overfladisk, fordi det segment, som egentlig er okay stort, der gerne vil høre P1, er stadig mindre end det, der vil høre P3. Ja. Og så må man så sige, det er jo så op til borgerne, hvis det, vi gerne vil have, er meningsløs small talk og musik, og vi ikke lytter til P1, jamen så får vi ikke P1. Og det, jeg ved ikke, om det er at stemme med fødderne, men det er i hvert fald at stemme med ørerne, kan man sige. Jamen, det er jo det flertallet synes. Ja. Det var det, som Niels Hausgaard sang,
at det kunne være rart at vide, om de fleste er de bedste, eller bare de fleste. Ja. Og allerede Ibsen kæmpede med det i skuespillet En Folkefjende. Ja. Altså, har de fleste ret, eller er de bare flest, ikke? Mm. Så, og det er også et problem. Men det er et grundlæggende problem. Ja, det vil jeg høre lidt mere om i dag. Og det vil aldrig forsvinde. Det vil hele tiden være. Men hvad vil du gøre ved det? For det er jo det, der er ved at trække samfundet ned i øjeblikket. Ja. Det er det, der er ved at forvandle det hele til X-faktor. Ja. Altså, nu har vi så fået besøg af sådan en alien her, som sætter tommelfingeren på det ømme punkt. Og det er jo fedt, fordi det er jo lige præcis det her, det handler om. Det drejer sig om, at vi er nødt til i første omgang at blive klar over, at det er sådan, det forholder sig. Og så er vi nødt til som individer, som medborgere at sige, det er også for dårligt. Jeg er nødt til at interessere mig for det her. Jeg er nødt til at gå ud i, det kan så være min fodboldklub, det kan være mit menighedsråd, det kan være lokalpolitik, det kan være andre steder at sige, jeg vil gerne ind og have en bestyrelsespost, for jeg vil gerne lægge et stykke frivilligt arbejde i den her demokratiske organisation. Men du nævner slet ikke, at man kan gå på gaden og demonstrere med store skilte og lave Occupy. Men det synes jeg også, det er meget... Råbe og skrige. Jo, men det er sikkert ganske hyggeligt for dem, der står og råber og skriger, og det giver en fed fysisk fornemmelse. Jeg er ikke af den opfattelse, at det ændrer på noget som helst. Det kan flytte nogle billeder i medierne, men jeg tror ikke på, at det er det, som gør udfaldet. Det, som gør udfaldet, det er, at der er nogle folk, der går ind i de processer, hvor beslutningerne bliver truffet, og engagerer sig og også bringer noget viden og nogle alternative løsninger frem. Fordi det er da jo det svære problemet. Hvis det nu var sådan, at der var 100.000 mennesker, der stillede sig op på Rådhuspladsen og sagde, vi har fundet en helt fantastisk anden måde at gøre det her på. Vi foreslår følgende, og nu råber vi det alle sammen på en gang. Så synes jeg, så vil jeg gerne lytte. Men sådan starter det jo aldrig. Nej, det. Det var, men sådan starter oprøret jo aldrig, fordi det starter jo med en frustration, ja. og hvis den skal komme nedefra, så vil den jo også være relativt dårligt formuleret. Ja. Og dårligt formuleret frustration, det mener jeg simpelthen ikke flytter noget. Det, der flytter noget, det er... Det gjorde det borgerretsbevægelsen i USA, var der sådan. Men man havde også en vision om, hvad det så var, man ville have i stedet for. Man ville have ligestilling mellem alle befolkningsgrupper inden for den her retsstat og det demokrati, der hedder Amerikas Forenede Stater. Det er konkret. Det er et alternativ til det, der var, som var en lovgivning, der diskriminerede mellem folk. Så derfor kan man sagtens gå på gaden i borgerretsbevægelsen og sige, at den her forandring vil vi gerne have. Forandringen kan også bare være, at man vil have hugget hovedet af magthæverne som i den franske revolution. Ja, og det ville så være et krav, som jeg nok ville frabede mig, at der var nogen, der så kom med i dag. Men det ville da være et konkret alternativ. De prøvede faktisk at frabede sig det. Ja, så jeg vil sige, at lige netop opfordringer til vold af enhver art, det skal man holde ud af det her. Men ikke ud af denne her udsendelse, hvis man vil. Denne her udsendelse er altså ordet frit. Jeg vil så ikke opfordre til vold. Men du vil gerne sætte en grænse der. Helt afgjort, ja. Men man kan sige, at mange af de store forandringer, også dem til det bedre, er jo sket ved hjælp af vold. Ja, eller spørgsmålet er, hvor varige forbedringer selve volden har ført til. Man kan sige, der hvor der er et undertrykkende voldsregime i forvejen, der kan volden være nødvendig. Mm. Og det har vi set i Libyen, det har vi set i Egypten. Det kommer vi formentlig til at se masser af steder i Mellemøsten, der også var andre lande. Men hvis vi nu udlader demokratiet et øjeblik, så er der da noget om, at dem, der er på vold, de kommer på forsiden. Ja. Al-Qaida blev bare der ingen, der gad høre på, før de begyndte at bombe. Nej, og jeg har været med til demonstrationer både for iraner og for den iranske ambassade, og for vietnamesere og for den kinesiske ambassade. Og disse iranere og vietnamesere har nogle absolut edle og gode mål at kæmpe for imod de her totalitære regimer. Og er der nogle journalister, der gider være med? Ja, det er der, når demonstrationen starter. Når de så opdager, at det er fredelige demonstranter, så går de hjem uden at tage så meget som det eneste billede. Og det er for dårlige medier. Og det er også som borgere, der bliver ved med at læse de her medier. Men du læser dem jo ikke? Mange af dem har jeg simpelthen droppet, for det er simpelthen for dumt. Så du stemmer med fødderne? I dine medier. Men har det jeg stemmer også til valg, og jeg skriver mine bøger, og jeg deltager i den offentlige debat, og jeg er aktiv i forskellige foreninger, og jeg gør faktisk... Men det er som om, at de der klynkende aviser, som vi har masser af i øjeblikket, de har ikke helt opdaget, at de aviser, der går frem, eller i hvert fald ikke går så meget tilbage, det er de aviser, der netop skriver om baggrunden og går ned i dybden. Ja, det håber jeg. Jeg kender ikke til. Men alligevel så tror de andre aviser, at de skal bare have endnu flere billeder af vold og voldtagende kvinder på forsiden for at sælge aviser. Det er jo måske som om, at folkestemningen alligevel er ved at forlade den der. Altså jeg vil sige, at
inderst inde, der er vi jo stadigvæk sådan nogle stenalderfolk, som er bygget til at gå på den afrikanske savanne. Og vi kommer til verden som stenalderbaby. Altså gudskelov vokser vi så op i en kultur, som ikke er en stenalderkultur mere. Vi vokser op i nogle samfund, der er meget større. Vi går i skole, vi lærer at læse og skrive. Vi bliver udsat for alle de her inputs. Vi har nogle medier, der kan nogle ting. Og der er alle muligheder for at udvikle os som mennesker. Men inderst inde, der har vi stadigvæk nogle behov, som er de her stenalderbehov. Jamen, jeg ved ikke, om du kender historien. Jeg vil godt lige gøre den færdig, fordi det, der ligger i os som et meget, meget stort og dybt behov, det er simpelthen sladder. Og det har været en overlevelsesmekanisme i 200.000 år, og før det, at kunne holde øje med, hvem boller med hvem, hvem skylder hvem tjeneste, hvem er fjender med hvem, hvem er uvenner med hvem. Det er sådan en machiavellisk intelligens, samtidig med, at det handler om empati, det handler om, at man har nogle følelser for hinanden i flokken. Og det handler sladder i bund og grund om, og det ligger dybt i vores psyke, at vi har behov for sladder. Og det er virkelig det, som, nu vil jeg ikke nævne nogle navne, men som der er en del medier, som har som deres eksistensgrundlag, at vi har det her meget, meget dybe behov. Vi er simpelthen skabt som sladdermagneter. Hvad vi ikke er skabt som, det er politiske teoretikere og folk, som har lyst til. Der er ikke nogen af os, som virkelig synes, fedt, nu er det søndag formiddag. Jeg må simpelthen bare læse en stor politologisk bog om demokratiets indre mekanismer. Det kan godt være, der sidder nogle enkelte nørder på professorer ude på politstudiet eller sådan noget lignende. Men ellers så er der ikke nogen af os andre, der har det på den måde. Men meget, så kan man jo læse en bog af Line Andersen, der forklarer det med et ordentligt, fornuftigt sprog, så alle kan være med. Det vil jeg jo være umådelig glad for, at man gjorde. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men det er bare ikke, man siger, vores medier, vores demokrati, vores samfund, alle de her ting, som vi er afhængige af, er op imod en massiv en massiv biologi simpelthen, og en massiv medfødt tendens til, at vi hellere vil ligge på sofaen med et dameblad. Jo, men altså, der er også rigtig godt salg i børneporno og narko. Ja. Men det er jo ikke nogen undskyldning for at begynde at sælge det på gader og stræder. Kunne man ikke godt inden for demokratiets rammer tale den her sladderkultur lidt imod? Jo, men også kun tale den imod. Eller lancere noget, der er bedre, noget, der er sjovere, eller lige så sjovt. Lige så sjovt og lige så fuld af sladder, bare uden sladder. Ja. Netop. Ja, der er jo en. Der ligger en opgave her at vente, derude. Det kan jeg godt se. Men du har da i hvert fald lagt mærke til, at der er en konflikt mellem stenaldermennesket og det moderne menneske. Og det var bare det, jeg ville sige før, og det er jo ikke sikkert, at du kender historien, men det, der hedder Cro-Magnon, altså som er homo sapiens, er jo ikke en naturlig udvælgelse på jorden. Den er jo en mutation mellem aliens og neandertaler, altså statet før. Og derfor så opstår der jo ind imellem i mennesket den her konflikt mellem nogle lidt sådan mere primitive overlevelsesstrategier, og så det, som vi har puttet ind i jer. Og som måske er det var nu, en fejl. Jeg skal sige tak, eller hvordan er det? Nej, det skal du sådan set ikke, fordi jeg var imod det. Okay, og det er det, der gjorde, at landbruget startede, og så startede alle problemerne, overdriften på naturen, og de her undertrykkende mekanismer, ejendomsret osv. Så vi kan takke jer for det. Ikke lige præcis mig, men det var måske nok en fejl. Kolleger. Ja. Problemet er jo nu, at skal de to fungere sammen? De skal fungere sammen, det vil sige tilhørsforholdet. Men mindre I kan komme med en ny art til os selvfølgelig, som så kan tage over. Faktisk er der jo nogen, der har, det var godt nok i spøj, men New Scientist havde en ganske underholdende artikel her for nogle år siden, om hvordan vi kan løse alle vores miljøproblemer. Det kan vi simpelthen gøre ved, at vi gensplejser hele homo sapiens arten til kun at blive 1 meter høje. Så vil vi spise mindre, vi skulle have mindre biler, vi vil bruge mindre benzin og alle mulige ting, og mindre materialer i alle sammenhænge. Og så kunne vi sagtens være de der 7-8 milliarder, som vi nu er, eller er på vej til at blive. Men så vil der ikke indkomme en grænse. Hvis væksten fortsætter, så er det lige meget, om man kun er 10 cm høj. Så på et tidspunkt kan man sige, at befolkningskurven er ved at knække, så kunne man så ligesom tage det der peak i. Ja, men vi har også diskuteret sådan nogle ting, og problemet er, at den intergalaktiske. Det var måske jeg, der har skrevet artiklen simpelthen. Det har du ikke lov til at sige noget. Nej, jeg må ikke gå i detalje med, at den intergalaktiske aftale nu er, at vi skal modne mennesket. Ja. Fordi det er også et bevidst spørgsmål. Har I demokrati, ja? Nej, naturligvis ikke, fordi så vil vi jo hele tiden have flertals diktatur. Okay. Og så også bestemmer de bedste, fordi det er klart, at de bedste er nødt til at bestemme. Det er nødt til at være de bedste. Det er det, I så går ind. Vi har ikke rigtigt det der med, nogen bestemmer. Men det er jo også, bare, fordi som jeg har lyst til, der er vi den samme bevidsthed. Ja, okay. Der er jo ikke så stor forskel, som man i virkeligheden vil gøre det til. Okay. Hele universet er den samme bevidsthed, det vil sige alt. Vi er simpelthen bare ikke på linjen endnu, det er det, du ligesom prøver at sige. Ja, det er forskellige modningsprocesser, kan man sige. Det er måske det, der afgør det. Bevidstheden er den samme, det vil sige, at der er en fuld kommunikation på de dybe planer. Men den bevidsthedsproces, som leder op til det her paradigmeskift,
den 21.12. Det skal 100% være mennesket. Så der det er solhverv her med der, hvad det hedder, slutningen af 2012. Ja, det er der, hvor meget indianernes kalender standser, fordi der starter en ny æra, og, det, og de, man har tolket det som, at den her verden går ned. Om det, der går ned, er i virkeligheden bare det bevidsthedsniveau, der er nu, og så skal vi starte. Men derfor er det en god idé at få styr på de her ting inden. Også intellektuelt. At der kan være kloge jordboere som dig, der kan forklare folk den intellektuelle baggrund, sådan så der måske vågner noget i folk, at de kan begynde ligesom frivilligt. Ligesom er klar til det her solhverv der. Det kommer jo alligevel. Så kommer det bare som et hårdt fald, i stedet for en frivillig, behagelig proces, som måske ovenikøbet kan være demokratisk. Ja. Det er jo det, vi skal snakke om i dag. Hvordan kan vi gå ind i de her store forandringer, som vi ser som kriser, finanskriser osv., det er i virkeligheden ikke kriser, det er bevidsthedsforandringer. Hvordan kan vi gå ind i dem og få i løbet af den korte tid, der er tilbage? For alle de her mennesker, der mister deres job, og dem, der ikke har råd til sko og brød til deres børn osv., der er det noget mere end en bevidsthedsforandring, der er det en krise. Ja, men det kalder vi det også her. Ja, okay. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan vi kan løfte demokratiet ud af denne her, hvad skal vi kalde det, sladder, pøbel, flertalsdiktatur, krise, som den befinder sig i nu. Du siger engagement. Ja. Du siger oplysning. Oplysning. Dannelse. Dannelse. Er det noget, man kunne komme til gennem skolerne, for eksempel? Det ville absolut være et sted at starte. Jeg kunne meget, meget godt tænke mig, at vi fik at vi simpelthen fik filosofiundervisning ind allerede fra børnehaveklassen. Mm. En fuldstændig grundlæggende færdighed i at tænke og tænke kritisk og tænke struktureret. Det er fuldstændig bizart, at vi propper dansk, matematik, historie, religion, biologi, alle mulige andre ting ind i ungerne. Selvfølgelig jo mere, jo længere de kommer. Og hvis man så overlever til og med gymnasiet, så kan man få sådan en introduktion til filosofi, hvis man selv vælger det. Hvis man går på universitetet, så er man blevet frataget filosofikum på første år, som man havde i gamle dage. Man kan være heldig at have videnskabsteori. Og så kan man så, hvis man studerer længe nok, rende ind i noget filosofi. Men man kan faktisk gå hele vejen gennem det danske skolesystem, uden nogensinde at have lært at tænke struktureret, at finde ud af, om et argument hænger sammen eller ej. Eller bare at lære principperne for, hvad er forskellen på tro og viden, for eksempel. Det er to vidt forskellige måder at gå til verden på, og hvis ikke man kan skelne mellem de her, så kan man heller ikke skelne, når der kommer for eksempel religiøse ledere og siger, det her skal I tro på, det her skal være vores politik. Fordi i et demokrati, der er man nødt til at holde religionen ude af det politiske rum. Man skal ikke holde den ude af det offentlige rum, det er to forskellige ting, men i politik kan man ikke bruge religiøse argumenter, men vi kan bruge videnskabelige argumenter. Men hvis ikke man kan kende forskel på det, der er tro og videnskab, så kan man jo så heller ikke finde ud af at skelne, jamen hvad hører til i politik, hvad hører til i vores demokratiske debat, og hvad er vi nødt til at nøjes med at have derhjemme. Lad os tale om ånd. Altså fordi ånd kan jo ligesom have to betydninger. Den ene kan være netop det her med, at der er en eller anden energi eller kraft eller noget, der er udveksling, som jeg ikke har kontrol over, men som er en eller anden form, og så lad os så bare i New Age betydningen kalde det en energi, som går ind og ud af mig og andre, eller træerne, eller møblerne, eller hvad det nu kan være. Det er sådan jeg vil kalde det religiøs form for ånd. Men der er altså også den ånd, som ligger i, at man har et kulturliv, at man har musik, at man har billedkunst, at man har film, at man har alle de her ting, at man har historier simpelthen. Mm. Og den form for åndsliv er vi jo altså som demokrati er fuldstændig afhængige af. Og det er den form for ånd, vi kan bringe ind i det demokratiske og i det politiske rum, fordi selvfølgelig er vi nødt til at udtrykke os med andet end ren logik og videnskab, fordi hvis der kun var logik og videnskab i politik, så ville den også blive meningsløs. Logikken og videnskaben skal være værktøjer til, at vi kan alt det andet. Vi kan skabe det gode samfund, at vi kan have meningsfuld samtale med hinanden, at vi kan gå ud og opleve ting, at vi kan blive klogere på, hvad det vil sige at være menneske. Og det er jo blandt andet det, som kunsten kan gøre, og det vi gør gennem kunst. Det er, at vi fortæller noget nyt om, hvad det vil sige at være menneske, og vi lærer og noget nyt om os selv. Og i demokratisk sammenhæng, der er det den form for ånd, vi kan betjene os af, eller bidrage til, eller tale om, eller engagere os i forhold til. Der vil jeg så sige, hvis vi fik indført noget ordentlig filosofiundervisning, så ville det næste, det ville være noget historieundervisning. Og også historiefortælling. Og måske noget åndsundervisning. Noget åndsundervisning, meget, meget gerne. Men nu kan man jo se, uden at skulle lægge nogle meninger om det, så kan man jo se, at som demokratiet har udviklet sig, er åndslivet blevet mindre elitært. Mm.
men også forfladet en lille smule. Ja, det må man sige. Hvordan undgår vi, at åndslivet dør fuldstændig ud i X-faktor, og vi forsvinder den, eller mister denne her lidt mere, jeg vil ikke kalde den elitære, den har vi ikke brug for, men den fordybende side af åndslivet? Jeg vil sige, at vi har absolut brug for en elitær, både kunst og ånd og alle mulige ting, fordi der er nødt til at være noget, okay. der flytter. Men det var bare for ikke at fornærme nogen. Ja, men jeg vil gerne fornærme nogen. Jeg vil gerne sige, at der er absolut kvalitetsforskel, og der er simpelthen en masse snot, som ikke har nogen synderlig værdi, men som er ganske underholdende. Jeg har selv været en del af branchen. Jeg synes absolut, at underholdning har en værdi, men det må ikke gå hen og blive definerende for hele kulturen. Selvfølgelig skal man kunne sidde fredag aften sammen med familien og hygge sig og se noget, som bare går ind, og så kan man lappe det i sig og glemme det bagefter. Jeg synes, det har en kvalitet, men det må ikke være det eneste, der er. Men det er det, så gudskelov heller ikke. Det går i men demokrati. Det fylder enormt meget. Det fylder mere og mere. Ja. Og det er blevet fornemt kun at opsøge det. Og en af grundene til, at det er blevet fornemt kun at opsøge det, er jo desværre i meget, meget høj grad også, at mange medier er kommercielle, og det gælder om at sælge sko og sæbepulver og alle mulige andre ting, og ikke om at gerne ville noget med det, man laver. En gang havde vi noget, der hed public service. Ja, og det blev i hvert fald en gang defineret som, at der også godt må have det her opdragende element, hvor man siger, her tager vi et samfund, et demokrati, vi prøver at hæve det i kvalitet. Ja. Hvis man kigger på de gamle udsendelser, så var de godt nok kedelige, mange af dem. Det skal man ikke. Det synes vi jo ikke dengang. Nej, det synes vi vidste ikke bedre. Jeg vil så sige, at der findes jo faktisk stadigvæk eliten. Der findes stadigvæk den høje kvalitet. Spørgsmålet er så bare, om vi også går ud og opsøger. Jamen, findes den på tv? Jeg har holdt op med at se tv for en del år siden. Ja, men jeg har også smidt mit tv ud. Så jeg er ikke sikker på, om det findes på tv. For jeg kan finde det på nettet, hvis jeg skal bruge det. Og der må man så sige, at vi som Danmark har en kæmpemæssig udfordring i, at vores sprogområde er så lille, som det er. Fordi i modsætning til den der kongelige ballet, som i sin tid blev defineret, som er den, vi var for lille sprogområde til en kongelig ballet, så er alt det, der handler om viden, alt det, der handler om ånd i alle mulige andre sammenhæng, det er sprogafhængigt. Hvis vi gerne som danskere vil have et kulturliv, et åndsliv, som er tilgængeligt for alle, så må det nødvendigvis være på dansk også. Men vi burde måske også blive bedre til at lave ting både på dansk og på engelsk, eller både på dansk og tysk, eller både på dansk og fransk, hvad det nu må være. Engelsk ville være det oplagte sprog lige nu. Det kunne også være dansk og arabisk, eller dansk og kinesisk. Men det er jo også bare en prioritering fra Danmarks Radios side. De kunne jo bare sige, at de laver det. Ja, men det gør vi så ikke, men det må vi vælge som demokrati. Vi er nødt til at vælge, at vi gerne vil have en dansk kultur fremover. Men vi har jo ikke fravalgt det. Jeg vil sige, at vi har ignoreret og aktivt bibeholdt og udviklet det. Og sidst jeg hørte P3, der var det godt nok en jammerønk at høre på, for det var simpelthen så snot dumt, så jeg aldrig hørt noget lignende. Og desværre så var det, mens jeg var i mit fitnessstudie, og nu havde jeg sat søndagen af til at gå ned og træne, og jeg kunne næsten ikke holde ud og træne en hel time, fordi jeg var nødt til at høre på den idioti, som var i radioen. Og når man så spørger dem, der hører det, hvordan kan du holde ud og høre det, så siger de, at vi hører slet ikke efter. Nej, lige præcis. Det er bare blevet sådan et baggrundstæppe. Ja. Og så kommer lidt musik og lidt snak, og det er kun dejligt, at det afveksler lidt. Men jeg har ikke noget imod small talk, hvis det har en eller anden form for at lade sig bare kalde det ånd. Og det har de faktisk både på svensk radio og på tysk radio. Selv de mest idiotiske musikkanaler har et vist niveau af det, som radioværterne sidder op og fylder tiden ud med mellem musiknummerne. Du skal ikke bilde mig ind, at det er demokratiet, der har valgt at få en dårlig P3. I og med, at det stadigvæk er demokratiet, der ejer Danmarks Radio, så må man sige, at der har vi været dogne som medborgere. Jamen, det kan du jo godt sige, men der har siddet en person, der hedder Christian Nissen, som har sagt, nu skal vi have en bredde i Danmarks Radio, vi aldrig har haft før. Og så er der siddet en anden, der hedder Kent Plommer, der siger, at det vil jeg gerne fortsætte med, fordi det er det eneste, der interesserer mig. Ja. Det er da ikke demokratisk. Det er det jo så længe, at de er ansat, politisk ansat. Og man kan ikke bare kalde det udemokratisk. Det man ikke selv, men du kan heller ikke sige, at det er alle Brian Mikkelsens vælgere, der har sagt, at han skulle sige sådan til Kenneth Plommer, dengang han ansatte ham. Og dermed har man jo så netop muligheden for at skrive til sine politikere og sige, ved du hvad, kammerat, det der, det var ikke, hvad jeg valgte dig for. Det her synes vi er en dårlig beslutning. Altså. Så, hvad med så noget, som man havde før i tiden på P1, hvor orientering kørte helt op til P4? Så der kom et program for de unge, lige bag efter det mest seriøse, eller også var det lige før, det mest seriøse voksenprogram. Jeg må sige, P4 var jo faktisk også meget seriøst ungdomsprogram. Jamen det var det jo faktisk dengang, men det gjorde i hvert fald, at der var nogle unge lyttere,
der hængte på, og noget at få noget af det andet med, ikke? Og omvendt. Og det er jo lige så godt den anden absolut, vej. Ikke? Men den der overraskelse, som man fik før i tiden på Danmarks Radio, fordi det hele tiden var blandet ind i hinanden, den kommer jo ikke nu. Tværtimod, de sætter tingene ud på DAB-kanaler, og så bliver vi aldrig nogensinde i samtale med hinanden, der som er et, grundlaget for demokratiet. Der er et helt fundamentalt grundlæggende problem, og det gælder ikke kun Danmarks Radio, det gælder også Facebook, det gælder Google, det gælder alle de søgemekanismer, der er på nettet. Det gælder bare det, at vi har nettet, som er, at vi alle sammen hovedsageligt omgiver os med folk, der ligner os selv. Dengang vi var fysisk bundet til nogle lokalsamfund, der boede vi op og ned af folk, der ikke lignede os selv. Og det gjorde, vi rendte ind i meninger, holdning og livsstil osv., som var anderledes end den måde, vi selv levede på. Det kan vi beskytte os selv mod nu, fordi vi kan flytte hen i boligområder, hvor der kun bor sådan nogle stort set, der ligner os selv. Vi går på nettet, og når vi søger, så er der nogle algoritmer, der sørger for, at vi faktisk kun får den viden, vi søger efter. Alt efter, hvordan vi har søgt før, så bliver vores søgeresultater filtreret eller regnet ud efter det. Hvis en IT-programmør og en biolog går på Google og taster ordet mus, så vil de få to vidt forskellige sæt af søgeresultater, fordi den ene den vil henvende sig til sådan nogle, handle om sådan nogle små knavere, og den anden det vil handle om et stykke elektronisk isenkram, man sætter i sin computer. Og det er simpelthen, fordi de har efterladt sig spor på nettet. Det gælder alt muligt andet også. Og det vil sige, hvis du og jeg søger et politisk parti på nettet, eller et politisk spørgsmål, eller et kulturfænomen af hvilken som helst art, så vil vi få forskellige søgeresultater. Ja, og de algoritmer er hemmelige. Og de algoritmer er hemmelige. Og det vil du så om 2 sekunder kalde et udslag af demokratiet, ikke? Det vil jeg kalde et udslag af, at vi som demokrati ikke har været hurtige nok, vi har ikke været fremsynede nok, og vi er stadigvæk for dårlige med vores lovgivning. Men det er jo fordi, du behandlet, undskyld at sige det, nu bliver jeg en lille smule kritisk over for vores ekspert, for så ved jeg, at jeg får nogle kvaliteter frem i dig, som du måske aldrig vil komme til at vise folket ellers. Det, du kalder demokrati, er jo kombinationen af de frie markedskræfter og demokrati. Og de blander sig så meget ind i hinanden, at de næsten ikke er til at skille. Fortælleren for frie markedskræfter vil sige, at alt det, vi ser i demokratiet, er et eksempel på, hvor godt markedskræfterne fungerer. Og alle dem, de andre siger, at sådan er det nu engang, fordi hvis vi ikke kan lide, hvordan klaveret spiller, så skal vi bare stemme på nogle andre. Men lige præcis, algoritmerne er jo udviklet ud fra markedskræfter. Mm. Det er udviklet ud fra, at hvis du får det, du nogenlunde har brug for at kunne tænke dig, når du søger, så sparer du noget arbejde, og så bliver du glad for Googles søgemaskine. Ulempen er jo først, når du sætter et eller andet notifikation på Facebook, og der kun er nogen, der læser den. Fordi det er kun dem, som den notifikation passer ind i, altså den algoritme, som den passer ind i, så du kan risikere, at halvdelen af dine venner, eller 9/10 af dine venner, aldrig ser den der notifikation. Ja. Så har vi jo et demokratisk problem. Det har vi. Et stort problem. Ja. Hvad vil den globale statsminister Lene Andersen gøre ved det? Hun vil sikre, at der bliver nogle globale menneskerettigheder på nettet, og at vi er nødt til at lovgive omkring nogle af de. Altså, vi er simpelthen nødt til at opstille nogle principper for information på nettet, og det gælder, hvad for nogle informationer man kan få om sig selv, hvad der ligger om folk i det hele taget. Det gælder også, at vi skal have adgang til nogle af de her algoritmer. Og det er simpelthen en politisk proces, som vi er nødt til at gå ind i. Og jeg har længe advokeret for, at vi i Danmark skulle have et IT-ministerium. Fordi der findes bare sådan noget som vores menneskerettigheder på nettet, for eksempel. At alle skal være lige, om ikke for loven, men så for, hvad der foregår på nettet. Man kunne forestille sig den uhyggelige situation, at lad os bare sige, at nazistpartiet overtog Facebook og sagde, men vi vil ikke have næger og jøder på Facebook. Hvis folk har et jødisk navn, og de er for mørke i huden, så smider vi dem simpelthen ud. Vil du gå af Facebook, hvis du vidste, at alle nægerne og jøderne var blevet pillet af Facebook? Det vil du næppe, for du har alle dine venner derinde, du har alle dine familiebilleder, du har alle dine forbindelser, du har alt muligt andet. Og et eller andet sted i dig selv vil du tænke, jamen nu er jeg jo hverken jøde eller afrikaner og for mørke i huden. Jeg kender heller ikke så mange af dem, og ved du hvad, de 3-4 stykker, jeg kender, dem kan jeg sgu egentlig sagtens leve uden. Jeg tror, jeg beholder min Facebook-profil, og så er det deres problem, at nu er der nogle andre, der er røget af Facebook. Og det er vi simpelthen nødt til at foregribe med lovgivningen. Det er faktisk ulovligt at vise bare kvindebryster på Facebook, det vil sige, at man kan ikke vise billede af en, der ammer sin baby. Så bliver det pillet af. Det er simpelthen ulovligt på Facebook.
Og det er ikke sværere at stille andre kriterier op for, hvem man ikke vil have på Facebook, hvis det var det, man ville. Og det gælder i øvrigt alle mulige andre søgemaskiner. Men altså, Facebook er jo så langt ind i vores liv, det kan tage sig de friheder, det overhovedet vil. Ja. Ikke? Og det er simpelthen, fordi vi lovgivningsmæssigt har sovet i timen. Vi har så Men kan vi lovgive mod Facebook ja, i Danmark? Ja, det kan vi sagtens. I Danmark? Nej, det er netop så det, vi ikke kan som... Ja, det kunne vi sådan set godt. Fordi der er jo forskellige stater rundt omkring, som så netop ikke er demokratier, men, som lovgiver mod dele af Google og Facebook osv. Men det vil nok ikke kunne lade sig gøre i Danmark. De har også fået på puklen. Ja, lige præcis. Så det, som vi kan som Danmark, det er, at vi gennem EU og gennem FN kan arbejde for, at der på global plan bliver lavet nogle retningslinjer for, hvad der er god netskik og hvad der er god retsstatssikring af verdensborgeren på de her netmedier. Og det er simpelthen et spørgsmål om, at vi som demokratier har sovet i timen, som borgere har vi sovet i timen, men selvfølgelig også fordi udviklingen går så enormt hurtigt, som den aldrig nogensinde har gjort før, så de teknologiske fremskridt foregår bare meget hurtigere, end vi kan nå at hænge med som lovgiver. Men så meget desto større grund til, at vi får et IT-ministerium, og at vi får et politisk område, som tager sig af det her 100%. Det er den ene del af det. Så er der sådan noget som, at hvis man ikke lige tilfældigvis personligt kender en eller anden nørd, der får to flasker rødvin, gider at starte ens computer op, hvis der er sket et eller andet. Hvor går man så hen som borger og får uvildig vejledning i brug af nettet, brug af computer osv.? Det findes ikke rigtig nogen steder. Jeg ved, at Ældresagen har computerkurser for pensionister, og der er forskellige beboerforeninger, der har det for indvandrerkvinder, og der er sådan nogle andre grupper rundt omkring, som kan få nogle specielle kurser, fordi man anser dem som svage netbrugere. Ja. Men vi har ikke som demokrati sikret, at der er lige og fri adgang til, at man kan komme ind på de her medier, og man også forstår at bruge dem. Og nu vil kommunerne så i løbet af 4 år afskaffe fysiske henvendelser, breve osv. til kommunerne. Alt skal foregå via nettet. Det er et kæmpemæssigt demokratisk problem. Det er ikke noget problem, at netmuligheden findes, men det er et problem i det øjeblik, at alle de andre kontaktmuligheder de bliver fjernet. Ja, og de facto er det jo stadigvæk meget svært at bruge en computer, hvis du kun har biblioteket, ikke? Ja, du skal jo egentlig helst have en, og du har en social stratifikation der også. Ja, præcis. Der er jo nogen, der ser det der Facebook og Google som et led i den her generelle overvågning, fordi du lægger jo frivilligt alle dine personlige oplysninger meget bedre end nogen tjeneste, nogen som kunne få dem ud af dig. Selv Stasi og Adolf Hitler ja. Ville ikke deres vildeste fantasi kunne drømme om, hvad vi har lagt på nettet frivilligt. Nej. Og samtidig så er der altså kameraer alle vejen. Ja. Altså det ligner jo næsten en tanke, ikke? Det er sådan en Orwells drøm. Jamen det er ikke en tanke, og det er det, der er så fascinerende, fordi det er summen af enkelt begivenheder. Og det er også derfor, vi ikke føler nogen frygt over for det, fordi der er altså... Men det er jo heller ikke farligt, før nogen begynder at bruge det, som nej, du selv Nej, det er lige siger, præcis det, og det er derfor, vi er nødt til som demokrati at nu, det foregår, at gå ind og tage... Altså lave nogle juridiske retningslinjer for, hvad må man og hvad må man ikke på det her net. Så du er jo egentlig ret skrab der som global statsminister. Du vil både have en hel del love og regulativer, og du vil faktisk også have skolerne engageret i demokratitræning allerede fra barnsben i form af filosofiundervisning. Og så vil du måske overveje også, nu når du har magt til det, at begynde at nationalisere nogle af de ting, der er blevet privatiseret. Hvad mere kunne du finde på at sætte i værk? Jeg vil sådan set godt lade det blive der, fordi hvis vi gjorde det, så vil jeg gerne overlade... Jeg kunne sikkert godt komme på noget mere, men det vil jeg godt. Så vil du sige, så har vi et demokrati, der fungerer efter hensigten. Men nu har vi jo desuden nogle ting, vi skal løse. Vi har problemer med klima og biodiversitet og alle mulige ting, som truer vores overlevelse. Ja. Og som demokratiet... ikke ser ud til at kunne få has på. Ja, vi har et kæmpe problem om nogle år, som er, at vi er allerede ved at få det, et mandeproletariat, fordi det jo er, kvinder kan, når de mister deres arbejde, bliver skilt eller befinder sig i bunden af den sociale rangstige, som regel godt finde ud af, på den ene eller den anden måde, fungerer socialt, finde et ufaglært job, tage sig af børnene osv., og få et liv til at fungere. Det er måske ikke verdens bedste liv, men vi har nogle ressourcer, som gør, at vi går ikke til grunde på samme måde, som mænd har en tendens til at gøre, hvis ikke der er nogle kvinder, der tager hånd om dem. Og samtidig så er der nu et eller andet sted mellem 30 og 40 millioner mænd i overskud
i Kina og Indien, simpelthen fordi man har aborteret pigefostre, så snart man fik scanningsmuligheder, der gjorde det muligt. Og etbarnspolitikken har og heller ikke hjulpet. Og etbarnspolitik osv., nej, lige præcis. Men i Indien er det det samme, ikke? At man helst have drenge, fordi de står som arvinger. Og det betyder altså, at på global plan vil vi se en udvikling de kommende år, som går på, at alle de kvinder, der ikke lige synes, at det er fantastisk at få en taberfyr fra sådan nærmeste betonblok, de vil da finde sig en eller anden sød ingeniør fra Kina eller Indien. Og det vil sige, at toppen af mændene globalt set vil få sig en kæreste. Og de mænd, der så bliver overskud, det bliver simpelthen bunden af samfundet. Ikke blot i Kina og Indien, hvor man har haft den her politik, men altså også i vores eget samfund. Og ikke mindst i Rusland, hvor kvinderne i høj grad er ved at flytte. Og mændene sidder tilbage ude på landet og ved at gå til i druk, og også nogle af de store. Man kunne også forestille sig i Mellemøsten med den udvikling, der er nu, hvor 75% af dem, der går på universitetet, faktisk er kvinder. At der vil præcis. De på et tidspunkt sige ja. Goodbye. Ja, præcis. Og, ja. Og det giver et kæmpemæssigt problem, specielt fordi mange af de her mænd vil reagere med vold. Mm. Og de vil reagere ved at gå ind i forskellige mandegrupperinger. Vi kender hooliganbevægelsen fra England. Vi kender forskellige religiøst fundamentalistiske retninger, som jo taler om, altså virkelig taler til mandens ego, som den, der skal bestemme i familien og være overhovedet osv. Og det kunne jeg da godt forestille mig, kunne appellere til nogle tabermænd rundt omkring. Det er jo en af de ting, der er rigtig ærgerligt ved, at vi har forladt abeflokken, for der var jo ganske få mænd og en hel masse kvinder. Ja, og det var så, fordi hannerne var kreperet undervejs, enten blev slået ihjel af de andre. Jamen, det, man stillede jo de usle hanner yderst i flokken, så blev de spist flot først. Ikke? Og det var det, de vidste, at de havde så gjort i gavn. Men mænd er jo også, kan man sige, gode. En slags mennesker. Selv det der proletariat er jo gode, hvis de gør gavn, hvis de føler, de gør gavn. Ikke? Og nede i Afrika, hvor der ikke har været løver i 1000 år, der står de jo stadigvæk mændene med et spyd hele dagen, mens kvinderne laver alle arbejdet. Fordi manden forsvarer jo mod løven. Ikke? Ja. Så hvis man har en eller anden opgave til den der mand, så kunne man måske stadigvæk få ligesom emanciperet ham ud over det altså, der. Altså jeg vil sige, det kræver formentlig, at der også er en kone til ham. Det ved jeg godt, men vent lidt med det, fordi jeg tænker på, noget har det vel også at gøre med det, man kalder teknologisk arbejdsløshed. Absolut. Altså at vi får flere og flere maskiner, der overtager mere og mere arbejde. Faktisk meget af det der arbejde, hvor man med koste og save og sådan noget, som mændene lavede. Ja, og vi har ikke de krige, vi havde i gamle dage, hvor der sendte man de unge mænd der ud. Der sendte man dem også ud. Og der må jo ikke være for mange mænd i et samfund. Nej, det ideelle er jo, at man har et harem. Der var en gang, hvor vi var i mandeunderskud, og det er også derfor, der er kultur, der har flere koneri. Altså, fordi der var simpelthen ikke mulighed for de kvinder for at forsørge sig selv. Mm. Det kunne man så have haft, ikke? Men vi er jo også et flokdyr, der altid har gjort det. Ja. Det er jo åbenbart bygget ind i den DNA, vi ikke fik. Fjernet helt dengang. Ja, det kan jeg godt se, der var et eller andet lige oversuget. Så folk lever i kernefamilier, mændene lever i kernefamilier, og er dybt frustreret over, at de ikke kan få 8 koner, som er det mest naturlige, også for konerne. Og dermed så begynder de at slås med hinanden og drikke sig fulde og lave ballade. Ja, og der står vi simpelthen over for et kæmpemæssigt samfundsproblem. Men det kan du jo ikke sådan lige løse. Nej, det er det, jeg ikke kan. Heller ikke, hvis du er statsminister. Nej, ikke det. Men kunne det være noget, kunne der være teknikker eller skoleformer eller noget andet? Jeg har jo selv advokeret for skoleformer, hvor man tager mere hånd om de der mænd. Ja, absolut. Altså, vi er nødt til at give dem noget meningsfuldt at lave også. Og vi står altså virkelig over for et interessant filosofisk dilemma, ikke? Fordi det, som også er meget dybliggende trang i alle mennesker, det er at gøre nytte. Mm-hmm. Altså at bidrage til fællesskabet og se, at andre folk er glade for det, man laver. Ja. Og hvis vi andre, som så kan alle mulige ting og har de fede uddannelser og kan begå os og rejse og alle de der sprog og forsørge os selv og alt det her. Hvis vi nu bare opfinder reelt nytteløse opgaver for, at der er en stor gruppe af mennesker, der skal føle, at de gør nytte, uden at de måske i virkeligheden gør det, fordi det er nogle opgaver, vi har valgt, at de skal have mulighed for at løse frem for, at det er nogle opgaver, som reelt udfylder en funktion. Hvor længe kan man så holde folk, lad os bare kalde det, holde folk for nar, med en reelt overflødig arbejdsopgave, for at de skal føle sig nyttige. Men der er jo masser af opgaver derude. Det er der jo. Altså, der er jo specielt sådan oprydningsarbejde, miljøarbejde, sociale absolut. Arbejde, hvor man... Og det kan jo godt være noget, hvor mænd kan bruge deres kræfter og lege og med børnene faktisk, og tage dem ud i skoven. Nu er der jo faktisk mange af de her... tidligere mandeerhverv i vores... Altså industriarbejde i vores
økonomi, vores kultur, som er sendt til andre dele af verden, hvor der er en masse arbejdsløse mænd. Og nogle af dem bliver omskolet til socioassistenter. Og den største omstilling er i virkeligheden mellem ørerne på dem selv, fordi selve det faglige i at lære at tage sig af andre mennesker, ligger jo dybt i os alle sammen. Ja. Så der ligger selvfølgelig nogle muligheder, og hvem vil ikke 10 gange hellere blive puslet om af en gammel fabriksarbejder, end af en robot, den dag man sidder på plejehjem. Selvfølgelig vil vi da det. Men det er jo så der, hvor fabriksarbejderen nok ikke vil være tilfreds, for han vil nok have noget, der er en lille smule mere bekræftende for hans identitet. Ja. Og det må man jo også på en eller anden måde respektere og bygge ind i systemet. Og det har jeg så ikke den endelige løsning på. Jeg påpeger bare, at her ligger en kæmpe opgave. Ja. Lad os lige prøve at samle op. Vi skal have uddannet folk til at engagere sig, vi skal have filosofiundervisning, vi skal have sat nogle bremseklodser for, hvor meget vi vil udlicitere, og vi skal have... Eller hvordan vi vil udlicitere. Og hvordan vi vil udlicitere, og vi skal måske også lægge en lille klemme på medierne, så de begynder at give plads til... Ja, en gulerod. Men det er ikke sådan en decideret tvang, du er inde i. Nej, det vil være dumt. Resultatet vil blive derefter. Og så skal vi forholde os til, at der er for mange mænd på denne klode. Verden feminiseres. Det er jo en del af paradigmeskiftet. Så det må man sige, det er. Det kan ikke... Det bliver vi nødt til at acceptere. Ja. Og så nærmer vi os en plan, jo. Ja. Hvor meget det kan du nu sætte i værk inden 21.12.2012? Jeg kan jo ikke nå at implementere det. Det ville være fuldstændig latterligt at tro. Nu siger vi bare, at du kan. Hvor vil du starte hen? Så vil jeg afgjort starte med at få lavet en lovgivning omkring vores liv på nettet. Jeg vil sikre menneskerettigheden på nettet. Det vil være det, jeg vil starte først. Og så vil jeg gå i gang med filosofiundervisningen i børnehaveklassen. Fordi du tænker hele tiden i det der forsyningssikkerhed. Du tænker, man kan sige, forsyningssikkerhed for demokratiet, ikke? Jeg tænker i to ting. Den ene er, at jeg tænker i beskyttelsen af individet. Mm. Og at vi skal have de her menneskerettigheder. Noget af det mest fantastiske. Det er det mest fantastiske, vi nogensinde har opfundet som menneskehed. Det er menneskerettighederne. Mm. Og nu er der så kommet en parallel virkelighed til den fysiske virkelighed, som de eksisterende menneskerettigheder gælder i. Og den virkelighed, den ligger i cyberspace. Og der er vi også nødt til at sikre vores værdighed, vores ligeværdighed og vores lige adgang og vores lige rettigheder. Og for det vidste tilfælde, at der er pligter, så skal det også være lige pligter. Og det er simpelthen den opgave, vi er nødt til at gå i gang med først. Fordi alting kommer til at foregå via nettet. Og hvis ikke vi har lige og fri adgang der, og lige og fri tryghed, så smuldrer det hele. Så der vil jeg starte. Og det næste, det er så at kvalificere de kommende generationer til også at løfte det demokrati, som de forhåbentlig kommer til at arve. Ja, det er jo så lige det, om demokratiet overlever det store paradigmeskift. Men, og alt muligt andet. Vi må lægge et håb ud om, at vi har lagt et lille frø, der kan spire. Og at ildsjælen Lene Andersen kan få magt, som hun har agt. Jeg har ikke nogen agt om at blive verdens statsminister. Det lader os lige få den afmonteret. Du har agt om, at folk gerne skulle engagere sig, og måske kan dine bøger og din personlige udstråling, din foredrag, hjælpe til det. I hvert fald gå hjem og engagere jer i det fordømte demokrati, som vi selv har lavet, og som jeg egentlig advarede lidt imod der for 2.500 år siden. Det er jeres opgave, fordi nu skal det her projekt snart løftes af mine skuldre, og I skal begynde at tage over. Tiden går, og den 21.12.2012, der rejser jeg. Så god fornøjelse med projektet, og tak til Lene Andersen, forfatter, forlægger og demokratiekspert. Ja. Eller i hvert fald medborger. Medborgeren Lene Andersen. Og jeg håber, at vi ses i næste uge. Hvis vi skriver en mail til mig, så skriv til martin@tv.planet. Og sidder du selv og overvejer, om du måske også skulle være en alien, for det er der jo nok nogen af jer, der er. Kig i mine øjne og bliv inspireret. Tak for i dag.